Hej og velkommen. Jeg vil i den her video vise, hvordan du laver din første annonce. Er det første gang du besøger FarmBackup, skal du gå til toppen af siden og vælge den knap, der hedder Opret annonce. Du kan nu vælge mellem en maskinannonce eller en pakkeløsningsannonce. En pakkeløsningsannonce kunne for eksempel være græsinstallering, hvor du har brug for mere end én maskine. Og det er det eksempel, jeg vil give i den her video. Da det er første gang, vi besøger FarmBackup, skal vi nu indtaste vores brugeroplysninger. E-mailadresse, og til sidst et password på minimum 6 cifre eller tegn. Inden du kan gå videre, skal du bekræfte, at du accepterer FarmBackups forretningsbetingelser. Du kan læse mere om forretningsbetingelserne ved at klikke på det her link. Vi er nu klar til at oprette vores første annonce, og det første vi skal gøre er at vælge hvilken kategori vi lægger vores annonce ind under. Du kan vælge mellem landbrug, entreprenør og skoventreprenør, og der vil være en række forskellige kategorier ind under hver kategori. Græsinstallering hører til under landbrug og under græs og hø. Jeg skal nu lave en annonceoverskrift og vælger her græsinstallering. Det næste jeg skal gøre er at tilføje billeder til den pakkeløsning jeg skal lave. Jeg ved at jeg får brug for en finsnitter, en frakørselsvogn og en gummiged, og det er derfor de billeder jeg allerede har gjort klar og været ude at tage tidligere i dag. Vores finsnitter, vores gummiged, vores frakørselsvogn. Billederne vil nu blive uploadet. Og vi kan gå videre til video, hvor du her har mulighed for at uploade et Vimeo-link eller et YouTube-link af din græsinstallering. Det næste vi skal gøre er at beskrive de maskiner, som vi har tænkt os at bruge i vores pakkeløsning. Det første jeg vil gøre er at uploade vores finsnitter, som er en Jaguar. Det er selvfølgelig en Claas Jaguar 950 finsnitter. Jeg har 2 af den her slags, hvilket er det man indikerer under antal. Den næste maskine jeg vil uploade, det er en gummiged. I det her tilfælde er det en Volvo i90. Og jeg har en af denne slags. Den tredje og sidste maskine er frakørselsvognen. I det her tilfælde er det Fliegl TMK Jumbo-vognen vi bruger. Og vi kan lige tilføje at det var en gummiged heroppe. Af frakørselsvognen har jeg 4. Havde man flere maskiner, kunne man selvfølgelig blive ved med at indtaste hernede af. Det kan jo være, at der er nogle kategorier, hvor man bruger langt flere maskiner, end for eksempel under græsinstallering. Under hvad bør kunden vide om denne pakkeløsning? Her kan du skrive en ekstra kommentar, som kunden skal være opmærksom på, når de nu booker dig til den her opgave. Jeg lader mig lidt inspirere af den tekst, der allerede står her, og vil gerne gøre kunden opmærksom på, at det forventes, at der er samlet sten på markerne. Under status vælger du hvilken status din pakkeløsning har. Er den ledig? Kan den være booket? Eller kan den ikke bookes lige nu? Det her er selvfølgelig en status, du kan gå ind og ændre løbende, men i øjeblikket vil jeg gerne indikere, at denne pakkeløsning er ledig. Under hvor står din maskine, indtaster du den adresse, hvorpå maskinen er placeret. Det
det her tilfælde er det Sognevejen ved Errnlev. Under prisberegning skal du først indikere, at du accepterer, at den endelige pris og betalingsform aftales direkte med kunden. Det næste du kan gøre, er at tække de bokse, som du gerne vil have, at din kunde skal tage stilling til, inden de kontakter dig omkring den her pakkeløsning. Vi vil gerne have, at de tager stilling til, hvornår at arbejdet skal udføres, hvor store markerne er, hvilken jordtype der er tale om, og om der er specielle krav til kørselshastighed i marken. Du kan vælge lige så mange bokse, som du har lyst til, og du kan også tilføje ekstra eksempler, hvis det er det, du har brug for. Har du lyst til at indtaste eventuelle kommentar til pris, er det her, du kan gøre det. Det kunne for eksempel være, at taksterne kan variere, afhængig af opgavens størrelse. Under profilinfo skal du nu uploade et billede af dig selv. Du kan jo passende tage et billede af dig selv, når du er allerede i gang med at tage et billede af dine maskiner. Under profiltype indikerer du, hvilken profil du har. Det kunne være fuldtidslandmand, maskinforhandler, maskinstation eller entreprenør. I det her tilfælde vælger jeg maskinstation. Det næste du skal gøre er at tage stilling til, om du vil modtage nyhedsbreve. Et nyhedsbrev giver dig en unik mulighed for at se, hvilke maskiner der er i dit område, eller gode råd til, hvordan du synliggør din annonce på FarmBackup. Under firmanavn skal du skrive navnet på det firma, du har. Det kunne for eksempel være Poppelgaard ApS. Under firmaadresse indikerer du, hvor Poppelgaard ApS ligger, og det var på Sognevejen 19. I det her tilfælde er det den samme adresse, som hvorpå vores pakkeløsning er placeret. Det behøver ikke altid at være tilfældet. Det kan jo være, at du har alle dine maskiner stående i en lade, der ligger et stykke fra din maskinstation eller gård. Under CVR-nummer indtaster du CVR-nummer. Og under medlem af DME indikerer du, om du er medlem eller ej. Jeg indikerer, at jeg er medlem, og jeg indikerer også, at jeg kan andre opgaver, som inkluderer kloakmester, autoriseret kloakmester. Det er ikke relevant lige præcis inden for græsinstallering, men hvis du opretter andre annoncer senere, hvor dette kunne være relevant, skal du klikke det af her. Under telefonnummer indtaster du dit telefonnummer. Og under mobilnummer kan du indikere, om mobilnummeret er det samme som telefonnummeret. Føler du ikke, at du er helt færdig med din annonce, og måske gerne vil tilføje nogle ekstra billeder, inden du uploader den til FarmBackup, skal du klikke på knappen hernede til højre. Hermed gemmer du annoncen uden at uploade den. Men føler du er klar, ligesom jeg føler, vi er nu, så trykker du på knappen ned til venstre. Din annonce er nu oprettet, og du kan nu se den her under dine annoncer. Hvis du trykker på linket her, går du direkte til din annonce, hvor du kan se dine specifikke detaljer. Ønsker du at ændre i din annonce, kan du gå til redigere. Ønsker du helt at fjerne den, kan du trykke slet. Har du flere pakkeløsninger, du gerne vil oprette, kan du trykke opret ny annonce. Næste gang du opretter en annonce, vil der være langt færre oplysninger, du skal indtaste, da du allerede har indtastet alle dine profiloplysninger første gang du opretter en annonce på FarmBackup. Det var det hele. God fornøjelse.